Hej folkens, og i dag der sidder vi inde på Skyblock inde på Faderpølsen. Og vi har lige taget nogle kits. Jeg har alle de her kits. Han har kun rollback og starter. Jeg har Iron og Spawner 1. Så det er altid dejligt. Det her, jeg kan lige lægge det herovre. Så på en måde der kan man godt sige, at vi har snydt lidt, fordi vi har jo fået alle de her ting. Men det vi har tænkt os, det er, at vi har tænkt os at tage noget cobblestone, og så har vi skulle lige tænkt os at udvide øen lidt. Og ja, det havde ikke måske er en god idé også, at vi ikke fælder træet nu, men at vi gør sådan her, Massi. Massi, hvor er vores anden vandspand? Nej, jeg har en på mig. Har du? Ja, jeg har drukket. Så laver vi nemlig lige en uendelig vandkilde her. Bum. På grund af, altså, come on. Uendelige vandkilder, de er da bare seje. Så Massi, det tænker jeg ikke også der. Vi skal jo have en cobblestone generator. Ja, men hvad tror du, jeg er i gang med? Lave en. Ja, men det er rent faktisk rimelig svært, skal du tænke på. Er der? Okay. Jeg udvider bare øen lige nu. Der skal den så køre noget pis. Der mistede vi lige et til. Det er lige meget. Vi er nemlig iskoldt i dag, så det er lige meget. Har iskoldt, jeg er faktisk også iskoldt nu for haha. Hvor er du sjov i dag, Massi. Det er jeg jo altid. Sådan der, Massi. Så er den sgu lavet. Flyt dig skilt. Du skal lære Oliver at bygge en, han fejler konstant. Og så går du bare sådan her. Så står du bare her. Okay, jeg voter altså lige, Massi. Jeg vender lige tilbage, når jeg har votet, fordi det er måske ikke så fedt at sidde og kigge på mig, jeg voter. Så vi... Jamen, sådan der. Så er vi tilbage. Vi skal også vende navnet, og det er jo Loke Frederiksen, ikke? Og sådan. Okay, vi bruger lige dem her, fordi det er altid dejligt, så fik vi lige nogle penge. Okay, er I klar? Okay. Det her det er så vores voting crates, dem vi skal bruge. Er I klar? Au. Hunden er sur på mig, sur på mig. Yeah, woohoo, cobblestone. Jeg har ikke nogen hund mere. Den begynder at gå amok på mig. Okay. Måske fordi jeg bare lige skubbede til den, og så røg den ned i noget lave, så røg den op, og så begyndte den at gå amok på mig. Jeg har fået noget ud af det her. Shuffling. Vi har en MCMO token. MCMO token. Ja. Kom til Skyblock. Ja, nice man. Skyblock ES. Jeg vil gerne lige list change by. Jeg skal right click. Ja, det skal der måske så ikke gøre, vel? Hvorfor ikke? Kan man ikke, er der ikke nogen challenges eller et eller andet? Hvor mange DP votes har du? DP votes. Jeg står over hjørnet. 222. Jeg har 228. 228 mener jeg. Nej, jeg har 227. Det er jeg også. Det er fordi hvor mange votes der mangler, før der kommer sådan noget DP. Så får man en drop party key, tror jeg det den hedder. Eller et eller andet. Massi, kan vi ikke lige ændre alt det her der jord til det her? Det er det okay. Det var undtaget lige der, hvor der måske skal plantes træer. Det er måske ikke den bedste idé. Okay. Hold. Det er bare dejligt det her. Jeg kan ikke lide, når der kommer jeg ved ikke, hvorfor mere jeg har. Jeg har sådan et stort had til lava. Det er bare mig, der er lidt mørk. Det fandt jeg jo ud af i går, når vi spillede lidt Ticket, efter vi var færdige med optag. Efter vi var færdige med at optage hvad? Vi optagede da ikke Ticket, gjorde vi? Nej, det gad vi ikke. Vi synes, det blev røvsygt. Nej, vi synes, det blev røvsygt, så vi optagede ikke Ticket. Nå, ja, jeg ikke kunne lide... Så! Det er bare blevet sådan... Nu er platformen lidt større, ikke? Jo, Massi, ved du hvad, jeg har en god idé. Kan den være større endnu? Vi skal have en træfarm, hvor skal den være? Det er det, jeg er i gang med at lave heroppe. Okay, jeg kan lige bygge noget.
Det må godt være en lidt stor træfarm, tænker jeg. Vi laver den. Okay, så vi laver den der vej. Okay. Ja. Så prøver jeg lige trapper, så vi kan gå op til den. Og så udvider den bare lidt her. Altså det går allerede meget godt for os. Sådan der. Er det ikke en lang nok træfarm? Jo. Jeg tror måske lidt for langt. Jeg ved rent faktisk ikke, hvornår jeg skal stoppe det værste. Det skal jeg nok få løje med. Den skal have en blok længere. Så det er bare, om jeg havde lidt flere bloks. Jeg har en blok til dig. Jeg har faktisk... Den skal sgu da ikke en blok længere, Mads, hvis jeg bare går sådan her på det her. Nej. Ups. Jeg har lidt dirt. Det skal vi bruge. Skal jeg bare begynde at sætte det? Jamen, det skal jo ikke sættes over det hele. Nej, men hvad mener du så, hvad vi skal gøre? Skal vi ikke sige, at der skal være 2 mellemrum imellem? Så det vil sige, at der skal være sådan her. Så kommer der en dirt. Kan du lige sætte en dirt? Nej, ikke det der dirt. Har vi ikke noget normalt? Sådan noget som, eller der ikke er græs på. Det kan jeg nemlig bedst lige, vi bruger. Ellers skal vi bare smadre det jo. Jamen, det gider jeg ikke. Sådan der, så laver vi den 2. Den der vej, så skal der være 1 til, og så laver vi den 2. Hvis du fejler der. Den her vej. Aha. Du skal jo gå og trykke shift, når du gør det. Så skal der være. Okay, men så kan vi godt også sætte en. Nu har en stack død. Okay, jeg skal lige finde ud af det her. Der skal der ikke være en. Der kan jo egentlig godt sidde en herude. Kan der ikke godt sidde en? Der. Og så... Nej! Pis, det der, det skulle jeg ikke lige gøre. Og så... Jeg dropper en der, og så lige gør sådan her. Og så skal der komme en stund herinde i midten her, ikke? Nej, så skal der være en der. Så er det en der. Okay. Smadrer lige, så jeg kan sætte. Der er allerede smadret, kan du ikke se det? Nå. Mig laber det bare lige. Okay, og så det vi gør, det er, at vi gør sådan her. Og så prøver vi vand. Tak for vores uendelige vandkilde. Vores vandkilde, den er måske heller ikke så uendelig. Ikke så uendelig alligevel. Sådan der. Og så har vi lavet det, og så skal der være en. Mads, vi har systemet nu. Det er sådan, at vi laver det. Så skal du sætte det ud for. Der. I gave you my heart, and the very next day, you gave it away. This year. Lige om lidt, hvis du ikke... Kender I den om Rudolf? Rudolf med den røde tud. Okay, der er snart gået 9 minutter, det kan jeg ikke lide. Jamen, vi laver bare en serie lige bagefter, jo. Vi laver bare en episode lige bagefter. Ja, det kan vi da godt gøre. Ellers kan vi jo også bare vælge at sætte klippe nogle af dem sammen. Det kunne vi vel godt. Så skal der sidde... Kan vi finde ud af det? Kan vi vel godt, hvis jeg gider. Så skal du sætte en der. Her. Ja. Eller ved du hvad, kan du ikke koge det der træ, så gør det lige det her. Nej, Massi, det er fordi, kan du begynde at lave et lag? Jeg forstår godt rækkefølgen nu. Jamen Massi, må jeg godt sige noget? Du begynder at fortsætte det her lag. Skal vi ikke sige, at du fortsætter 12 bloks ud? Så laver du et lag ovenpå, og så graver du nogle huller til sugarcanes. Og sådan noget, altså så du sætter vand og sådan noget, ikke? Så tager jeg lige resten af bloksene, nu ser jeg også, du mangler. Sådan der. Ja. Må jeg så lige få alt det der dirt, eller nej? Okay, men så tager jeg bare selv. Jo, det var noget. Jamen, jeg har allerede fået. Ej, nu har jeg lige droppet det. Det er mere fordi, jeg tror nemlig, jeg kender det her system bedst. Var det